Jeg hedder Pia, og jeg er redaktør på Lokaljournalen på Nordfyn. Nu har vi igennem 4 år skrevet i tusindvis af historier. Her er vores. En af årsagerne til, at jeg er med til at lave billeder og reportager op til lokaljournalen. Ja, det går sådan en 3-4 år tilbage. Jeg var ude at lave noget på kartoffeldagen, altså hvor man skal vælge Danmarksmester i kartoffelbødning. Og så ringede Pia og spurgte, om jeg kunne tage et par billeder til, for hun havde jo tårer. Og så synes jeg jo, når man i en lille kommune som Nordfyn har 2 lokalaviser, jamen, så er det jo helt oplagt, at man skal bevare de 2 lokale aviser alene for konkurrencens skyld. Og det synes jeg, Pia, hun har gjort flot. Og jeg håber i hvert fald på, at det fortsætter med det her. Og da jeg jo så laver lokalradio heroppe, altså Radio Nordfyn, så er det jo meget smart, når jeg så er ude og lave en reportage et eller andet sted fra, at jeg så tager et par billeder med samtidig med. Og nu hvor der kommer en god hjemmeside med det, hvor lyden også kan blive lagt ind fra radioudsendelserne med billeder osv., jamen så hænger avisen og lokalradioen, de hænger jo rigtig godt sammen til fordel for alle borgerne heroppe i den nordfynske område. Nu har vi så lavet avisen færdig, og den er udkommet i dag. Og så vil vi jo gerne have lidt ind på vores Facebook-profil. Og der gør jeg typisk det, at jeg sætter nogle billeder ind og giver sådan en lille forsmag på, hvad der er i avisen. Og så er vi jo så meget, meget tæt på at have fået opstartet vores nye hjemmeside. Det bliver en rigtig god hjemmeside. Vi glæder os rigtig meget til, at den kommer i gang. Og det skulle den gerne her inden for de næste 14 dage. God dag. God dag, Gormsen, og velkommen til. Ja, mange tak. Jeg har haft snakket med nogle kunder angående noget annoncering på vores hjemmeside. Nu når hjemmesiden kommer op og kører, så har vi nogle forskellige størrelser på nogle banner, at vi kan få lagt ind på vores hjemmeside. Og så er det så, at hvis man vil have sådan en topbanner, så er der selvfølgelig forskellige priser på det, og forskellige løbetider, hvad kunden ønsker. Og så kan man så linke til, sådan så at hvis vi trykker på en bestemt kunde, så kan man komme ind på deres egen hjemmeside. Ind bagved her, der er de ved at øve dilettant, og hvad var det nu stykket hed? Alt godt fra havet, eller sådan noget. Det er jo dilettanttid. Vi bor på Nordfyn, og alle flækker med respekt for sig selv, de spiller dilettant. Og det skal vi selvfølgelig dække. Og det kan jo være lidt træls, fordi man skal afsted om aftenen, den ene aften efter den anden. Men så vi kommer herude, så er det altså bare, det er simpelthen bare så sjovt, fordi de har det så skært. Det ligger jo langt, det ligger næsten helt ned ved grænsen med Polen og Hviderusland. Det er jo langt inde på fremmed territorium. Så I har rent faktisk haft betydning? Vi har haft meget betydning. Og en over om Aarhus. Meget stor betydning. Ja, stor betydning. Ja. Og hvem er I så? Jamen, vi er jo de sidste hvide. Ja, vi er simpelthen den sidste udboks. Men Kutterkajs kone, Fulida, hun hedder Fulida, fordi hun har stået for den fysiske uddannelse og træning af rekrutterne dengang. Fulida, ja. Der var en garnison på øen. Ja, der var jo mange med, som der er der træning. 70 mini. Jo, hun er langt. Hvor bliver officer? Nå, det er det, man ser. Altså ikke særlig godt? Ja. Og så går du bare... Nu tager vi bare det, hvor du kommer ind. Ja. Ja. Olsen! Det er det, jeg skal have problemerne. Jeg skal se regnskabet. I... Sikke dog en ladeport. Ser stærkt ikke flot og sensuelt syn? Hvad fanden er det, de laver med? Ja, jeg forfører dig. De gør dem selv til grin, gør det. Og siden, hvornår er vi blevet dus? Åh, lige nu. Og stod du og jeg
Åh, kom, og I mine, I får varme i fuld i deres arme. Nej, det er jo ikke. Jeg kan bare kaste den om ham. Kaster den. Nu har vi jo besluttet i kommunalbestyrelsen, at vi jo tager på et seminar i marts måned, hvor vi jo ikke specifikt skal drøfte det her, men jo skal have et oplæg for, hvordan man blandt andet driver kommunalpolitik anno 2012. Og det, der er vigtigt, det er egentlig at sige, at grundlæggende så handler den økonomiske politik om, at med det pres, der er på økonomien i kommunerne, det pres, det er jo også lidt over for en kommunalbestyrelse, hvordan kan man så prøve at stille en vækstdagsorden op. Det er jo vigtigt, at som kommune, at vi får de budskaber ud, som vi har. Og det er jo vigtigt, fordi vi jo den vej igennem kan være med til at give borgerne et indblik i, hvad er det for sager, der er blevet behandlet til, nu er det tilfælde her, økonomiudvalget. Dermed også de fleste sager for kommunalbestyrelsen, men at vi også får øvrige sager, at vi måtte have, og information til pressen, at vi så bibeholder de mundtlige pressemøder netop for at bevare den kontakt. Det betyder jo meget, at vi har lokalpressen også, fordi jamen, det er jo som blandt andet lokaljournalen, der jo kommer ud i samtlige nordfynske hjem. Vi ved, at avisernes abonnementer er jo støt faldende, og dermed er der jo en stor del af befolkningen, der jo ikke har adgang til de samme oplysninger, hvis ikke der var nogle uafviste lokale aviser, der tog sig af den opgave. Ja. Så fik vi det månedlige pressemøde overstået her lige på Bogens Rådhus med Morten, borgmesteren, kommunaldirektøren, som hver måned inviterer os ned, altså af hele pressen jo, og fortæller om, hvad der nu har været af sager på økonomiudvalgets dagsorden, og hvad der rører sig i kommunen og sådan noget. Nogle gange er det meget spændende, andre gange er det lidt tungt. I dag var det måske en lille smule tungt, men det er meget godt at følge ved alligevel. Der sker ikke så meget lige nu heller i kommunen, men der bliver det jo lidt at skrive om. Det var så fjerde og sidste del af historien om os her på Lokaljournalen. Selvom vores historie er fortalt, så er der jo masser af andre historier, der skal fortælles. Så det var alt for den gang. Pia Lokke, Lokaljournalen.